Z06. Ny fjernstyret lynhurtig buggy med masser af lækre aludele. Du kan få Z06'en i to super fede farver, der gør den mega nem at se, når du er ude at køre. Der har jeg den grønne blålige, og så er der den røde med lidt sølvstofferinger på. Lad os lige se på, hvad der ellers er nede i kassen. Der er selvfølgelig en bil. Så er der en fjernbetjening her med 2,4 GHz, der giver dig lang rækkevidde. Så er der et batteri til bilen. Det er sådan et her, der giver dig rigtig fin køretid. Så er der en USB-oplader til batteriet. Så er der en super fin manual på engelsk. Endda med en reservedelsoversigt, så du kan finde en reservedel, hvis du skulle være uheldig at ødelægge den. Hvad der ikke er nede i kassen, der er ikke de her AA-batterier til fjernbetjeningen. Og der er heller ikke en USB-adapter til din USB-oplader. Det skal du selv have ved siden af. Nu skal vi altså have noget gang i den bil her. Jeg har taget mit batteri ud af min USB-oplader, som jeg har taget ud af min USB-adapter på max. 1 ampere. Af med karossen. Væk med den. Så skal vi have løftet op i stroppen her engang. Så er der lige plads til batteriet herinde. Sådan der. Så er det faktisk bare at sætte stikkene sammen, og så er det bare ud at køre. Sværere end det er det ikke. En anden ting, der er super smart med Z06, det er, at her på fjernbetjeningen, der er en knap, der hedder THDR. Det betyder, at man kan vælge at give fuld smadret med bilen, så den kører. Eller så den kan køre langsomt. Det kan man bare lige justere, men man kan altså vælge, at den skal køre fuld gas. Jeg er mere til fuld gas. Så har vi været ude at køre med den her fantastiske og rigtig hurtige bil. Desværre så er den ene altså gået lidt i stykker her ved hjulet. Den er sådan helt knækket af herinde. Så skal man altså ind og have nogle reservedele. De er heldigvis ikke særlig dyre, og de er relativt nemme at skifte. Rigtig god fornøjelse med jeres Z06.